Altså, i dag vil jeg vise jer, hvordan I kommer ned i Michaels hus. Ja. Nu skal jeg bare lige vente på, ej, det gider jeg fandme ikke. Jeg løber bare derned. Jeg bare, nej, nu kommer der en bil. Nej, så kører man ned. Bliv der, din lort. No, jo, for satan. Sluk for lort musik. Sådan der. Michael, han er hjemme. Nu skal jeg lige over til min bil, der var en anden faggot, der dræbte mig lige før, så jeg kan ikke vise jer den. Nu skal jeg lige se, om jeg kan komme op på taget. Sådan der. Og så det første, I gør, det er, at I skal hoppe op der. Og så I skal vende jer lige så stille om. Og så hopper I op. Og så hvis I har fået sådan en mission fra Martin, så skal I bare join den, og så skal I leave den. Men nu har jeg ikke fået nogen mission. Så når I lever den, så kommer I automatisk ind i Michaels hus. Og I kan ikke komme ud, medmindre I dræber jer selv. Så nu prøver jeg lige at se, om jeg kan om man kan join en anden mission, og så bare leave den, og så kommer man automatisk ind. Det prøver jeg lige at se, om jeg kan. Og det skal lige hilses og sige, at det er en glitch. Så. Og I skal huske at like, abonnere på vores kanal. Og Emma, hun ejer også kanalen, men nu er det mig, der filmer. Så. Og der skal ikke være noget musik. Sådan der. Og så lever vi den bare. Sådan der. Og så ser vi, om vi falder ned i huset, eller om vi ikke gør. Det må vi. Yes, så kommer vi ind i Michaels hus. Og så den eneste måde, I kan komme ud på, det er, at I så laver selvmord. Men det var den video. Husk at smide et like og abonnere på vores kanal. Og så, hvis der kommer 2 likes, så laver jeg en glitch mere. Og jeg har allerede lavet en glitch, så det er lige meget, hvor mange likes jeg får. Jeg laver bare nogle. Men altså, nu skal jeg lige ud herfra. Det var den video. Så husk at smide et like. Easy selvmord. Ses, man.